Hej, i dag bruger jeg et lidt andet program, end jeg plejer, men i dag skal det handle om Dropbox. Øh, ja, du går ind på din internetbrowser, Google Chrome eller et eller andet i den stil. Øh, så går du ind på google.dk, så søger du på download, og så Dropbox. Og så tager du den øverste, Dropbox Downloading Dropbox. Simpelthen your life. Nu har jeg Dropbox, så det gider jeg ikke lige til. Men så trykker I behold. Ja, jeg kasserer den, for jeg gider ikke at have den 2 gange. Men det er bare det. Godt. Og gud, hvis den lige hakker lidt der. Men når I så har downloadet den, så lukker I faktisk bare den. Shit, der var lige noget, jeg ikke må se. Så jeg trykker lige. Men lige. Ja, så er vi nået dertil. Ja, ja, det ved jeg faktisk ikke. Ja, så er vi nået dertil, hvor vi har fået åbnet Dropbox, som I kan se. Nu har jeg gemt de ting, der var lidt private, ind i min mappe her. Den der kan også komme ned. Ikke fordi den er så privat, men det er meget rart at de ting. Og så kan I bare se, ja, prøv at se. Nu vil jeg for eksempel godt have Picasa 3 ind her. Ja. Den kunne jeg da selvfølgelig godt tænke mig ind i min Dropbox her. Gør jeg lige sådan. Vi skal lige finde Picasa. Der. Så tager vi her. Vi rykker den der bare her. Fortsæt. Det kan jeg så ikke helt. Men I burde kunne. Men det er fordi, det ikke det er min fars password, der skal bruge. Det har jeg ikke. Men det burde I så kunne. Hvorfor kan jeg stadig den? Jeg kunne ikke spille den. Fuck. Ja, men det var så min lille tutorial. Jeg skider lidt på, om jeg siger det rigtigt. Men det var det. Farvel herfra.